Hej alle sammen. Lidt nyt for os, og den første sådan rigtig YouTube-video for os med lidt ansigt på og lidt vise produkter frem på, så det håber vi, I synes vil være sjovt, og vi håber, I synes, vi skal lave mere af i fremtiden. Den første video her, der vil vi fortælle lidt omkring, hvad der er sket på Carbo-fronten, for der er faktisk sket rigtig meget over det seneste halve års tid. Carbo er faktisk gået ud og fuldstændig rebrandet sig selv. Det vil sige, ændret fuldstændig look på deres produkter. Og samtidig så har de også kommet med tre nye produkter, som vi vil fortælle lidt mere om i den her video her. Yes, nye produkter. Dem kommer vi til. Vi vil faktisk starte et lidt andet sted. Fordi at flaskerne, kan I se her, der er sket et eller andet med dem. Og det er også rigtigt nok. Flaskerne, de er nye. Og jamen, det, som man måske lægger det man lægger først til, eller det man lægger mærke til allerførst, det er, at flasken den er blevet en del mørkere. Og hvorfor nu det? Jo, fordi når du nu køber sådan et produkt her, og så stiller det hjem i garagen, så kan det godt være, at vinduet det står derovre for, og når solen den så står ind på, jamen, så står det og lyser lige ind på alle dine bilplejeprodukter. Så for at imødekomme det en lille bit smule, sådan så dine produkter de ikke står og bliver dårlige, mens de står inde på hylden, det vil da være super ærgerligt, jamen så er flaskerne de blevet tonet, så de er en lille bit smule mere beskyttet over for UV. I toppen her, så kan I se, at der er kommet en ny sprayer, og den ser da ikke så meget anderledes ud i forhold til den gamle. Det kan godt være, at den sådan umiddelbart ikke gør det, men den er, for det første så har den fået et lidt mere ergonomisk design, så den er altså lidt bedre at bruge. Men det, som vi synes, der måske er det allerfedeste ved den, det er, at nu har du mulighed for at ændre forstøvningen på produktet. Så nu kan du spraye med en tynd stråle lige på, eller du kan få en større spredning, hvis du gerne vil ramme et større område gangen. Super fedt. Den sidste ting så er, sprayerne de er blevet kemiresistente. Så det vil sige, at nu kan de langt bedre holde til at blive brugt sammen med forskellige kemi. Så selvfølgelig, de kan selvfølgelig bruges med Carbos egne produkter, men du kan selvfølgelig også godt tage de her tomme sprayflasker, som vi også har her, fylde dem med hvad du engang har lyst til, og putte sprayer ned i her, og så ellers bare derudaf. Så kan de holde til en hel masse. Og det gør også bare, når du får et produkt fra os, et Carbo-produkt, som der er en sprayer på, som for eksempel Hydro 2 Light eller Iron X, jamen så lad være med at smide flasken ud, lad være med at smide sprayeren ud, behold den, og brug det til måske nogle af dine øvrige bilplejeprodukter og hælde over i her, fordi får altså nogle ret fede sprayer her. Det samme det er gået igennem på de helt små flasker. Sprayeren, det er godt nok den samme, som vi kender den med sikring på her i midten her, børnelås, som vi kan kalde det, den her, hvor man kan åbne og lukke den her. Hvor den har den her lille lækre forstøver her, de fungerer faktisk ret fedt, de her små flasker her. Den er også blevet tonet, så du har en lille fin flaske, hvor du kan have, hvad end du har lyst til at blande ind i den. Som også er beskyttet mod UV. Nogle helt store ændringer, jamen det ser vi også, hvis vi kigger på selve designet af flaskerne. Og hvis man kigger på for eksempel sådan et produkt som Immolup her, jamen så den gamle flaske, den så sådan ud med sådan en label her på. Men den nye, den ser altså noget anderledes ud. Og det går altså igen på produkterne, så man kan sige en helt nyt, hvad skal man sige, look på produkterne. Man må da bare sige, at de ser sgu da egentlig ret fede ud, når man kigger på dem. Når man tager de nye labels her. Vi tror, at de vil se rigtig fede ud på jeres hylder eller på jeres skab derude. Vi synes i hvert fald, de ser mega fede ud på vores reoler. Vi har stadigvæk en del produkter tilbage med de gamle labels, og de ryger selvfølgelig ud af døren til jer, når I bestiller. Men hvis der er nogen af jer, som der tænker, at vi vil altså gerne have de nye flasker, hvis I har dem, jamen, så skriv lige på Messenger eller på mail med jeres ordernummer, at I godt lige vil have den nye flaske, så sender vi selvfølgelig det til jer, hvis I har dem. Nå, du kender nok allerede Reload, og du kender sikkert også Echo. Vi udtaler den Echo. ECH2O. Echo, det er lidt nemmere. For godt et års tid siden, og måske en lille smule mere end det, der er en af Carbos egne Secrets Fine Detailer i USA. Han havde nogle kundebiler, hvor han brugte Echo på som afsluttende detailer, sådan lige inden han afleverede bilerne. Og det synes han egentlig, at det virkede okay, men han kunne egentlig godt tænke sig at måske lige give det lidt ekstra bøf, måske lige lidt ekstra beskyttelse,
Så han tænkte på, hvad kan jeg gøre? Altså, jeg vil gerne stadigvæk bruge Carbros produkter, men jeg vil godt tænke mig lige at give det lidt ekstra. Så han tænkte, jamen Reload, det er jo super fedt produkt til at give noget ekstra holdbarhed, give nogle super gode hydrofobiske effekter, god sheening effekt. Beskytter lakken rigtig godt, gør lakken rigtig nem at vedligeholde. Så hvad nu, hvis jeg mixer de to her lidt? Og det gjorde han, og fik nogle super fede resultater ud af det, og delte det hurtigt med hans community. Ja, du kender det sikkert allerede i dag, har set en masse YouTube. Måske har set, vi har skrevet lidt om det, at man har mixet de her to, og får faktisk et rigtig, rigtig fed quick detailer ved at mixe dem her. Men Carbro, de fangede så den her ting på, jamen det skal ikke være sådan, at vores kunder, de mixer noget, og så får nogle forskellige resultater ud af det. Så vi synes altså, at vi vil lave et produkt, som har de her effekter, som man får ved at blande de her, men måske også lige giver lidt mere. Så det er blevet til et nyt produkt, som det hedder Elixir, som vi har her, som der er Carbros nye quick detailer. Og så tænker jeg nok, jamen jeg kan da bare blive ved med at blande Echo og Reload, og så har jeg min egen Elixir, men det fungerer ikke sådan helt sådan, fordi man kan sige, hvor at Echo er super nem at arbejde med, nem at sprede ud, nem at tørre af, og Reload giver den her længere holdbarhed her, og super vandafvisende effekter og højt lands og så videre, så kan man så sige, at Reload alene, den virker ikke super godt, hvis ikke du har en lak, der er monster velplejet. Der virker sådan nogle produkter som for eksempel Hydro 2 her. Der virker den lidt bedre. Den giver lidt bedre binding på overfladen. Så man kan sige, at Elixir, den indeholder faktisk både noget Echo, noget Reload og noget fra Hydro-serien, det vil sige Hydro 2, Hydro 2 Lite og Hydroform. Og det gør, at det er et produkt, som du kan bruge på faktisk alle eksteriørflader på din bil. Både på lak, på glas, på din fælge, på trim, plastik. Og det, som vi egentlig sådan lige synes allerførst, da vi prøvede Elixir første gang, jamen det der med, at for eksempel på mørk lak, der kan du tydeligt se, hvor du har brugt Elixir. Det giver en sådan på engelsk siger man saturation, en farvemætning, som gør, at man at faktisk på mørk lak får lidt mere dybde. På min egen sølvfarvede bil, jamen der synes jeg meget mere, at den her perleeffekt her, den her sølv i sølvfarven, at den træder frem. Så super, super lækker produkt. Og så kan man sige, jamen den har altså har virkelig arvet nogle af de her rigtig gode egenskaber, som vi kender fra Echo, altså det her med, når noget det skal være nemt i brug. Fordi det er Elixir virkelig. To sprøjt på en kølerhjelm, en til to sprøjt også på, lad os sige, en dør. Fordel produktet, og så tage et nyt tørt håndklæde og tør af, og så er du færdig. Sådan en halv liter Elixir her, der er til virkelig mange behandlinger i sådan et produkt her. Så virkelig, virkelig spændende nyhed, som der er kommet fra Carbro her. Multix, et helt sprit nyt produkt fra Carbro. Hvis jeg nu siger en affitter af en APC, så ved jeg allerede, hvad det er. Og det er i bund og grund også det, som Multix det er. En affitter eller en APC, som du kan bruge til en lang række formål, alt efter hvordan du blander produktet. Og for Carbros vedkommende, så synes vi, at det er et super vigtigt produkt, fordi at Carbro har som sådan ikke haft et affittende produkt i deres produktsortiment. Og det er måske en lille løgner, fordi Carbro har affittende produkter. For eksempel produkter som Ionic Snow Soak, den har også noget affittende effekt. Primært selvfølgelig til at fjerne nedfald i lakken, samtidig med at du vasker den. Men også et produkt som Trix hertil, både til at fjerne flyverust og tjære, har også en affættende effekt. Og selvfølgelig også et produkt som Tarix, lad os lige tage den med den nye label her også. Tarix tjærefjerneren, limer tjærefjerneren, har også en affættende effekt. Men alle de produkter, de har det,
egenskaber. De er super gode til at bruge til dit eksteriør, men du vil altså ikke bruge dem indvendigt på en bil. Men så har vi altså Multi-X, som der er et produkt, som måske ikke erstatter de her produkter her, men i hvert fald kan nogle ting, som de også kan, men nogle ting, hvor du måske foretrækker. Men hvis jeg nu bare skal affitte, uden at skulle alt muligt andet, jamen, så er Multi-X altså et produkt, som du hiver frem. Det gode ved Multi-X også, sådan i hvert fald specielt til interiør, det er, hvis man prøver at skrue hætten af, og så lige duft til den. Prøv lige en duft her. Nej, det kan I jo nok så ikke. Men neutral duft også, og det er altså vigtigt, når vi bruger noget indvendigt i bilen. Enten til stofmotter, til stofsæder, eller til dørsæder på bilen. Jamen det er altså ikke altid, at man ønsker at have en eller anden efterklang af et eller andet duft fra det kemi, man har brugt. Og det får man altså heller ikke med Multi-X. Så rigtig, rigtig spændende produkt. Multi-X kan som sagt bruges til en masse forskellige ting. Og hvis du klikker på linket hernede i beskrivelsen, hvis du ser videoen her på YouTube, jamen, så har vi skrevet inde på produktet, hvordan du kan fortynde produktet, sådan, så det passer lige netop til det formål, som du ønsker det. Har du en bil, eller MC for den sags skyld, eller hvilket som helst andet, som der er pakket ind i klarfilm eller folie, jamen, så er vi helt sikre på, at den sidste nyhed fra Carbro her vil være lige noget for dig. Skin. Skin, det er en del af Sequart-serien, og så er vi jo over i noget coating, og det er også rigtigt nok, fordi skin, det er en coating til klarfilm og folier. Og så tænker du, jamen vi har der også noget som Sequart UK, og hvis jeg tager andre steder hen, jamen, så kan jeg få noget Finest og Sequart Professional på min folie også. Og det er rigtigt nok, det kan du også godt, men det som der er skins helt klare force i forhold til alle mulige andre coatings, også i forhold til ikke-carbo-coatings, jamen det er netop, at skin den indeholder et hot indhold af UV-blokker. Så det betyder altså, at du får en langt mere effektiv beskyttelse mod sollys på din klarfilm eller folie. Og det gør altså bare i den sidste ende, at din klarfilm eller folie, den holder langt længere. Modsat mange andre coatings, så kan skin, den kan fjernes igen. Og hvorfor er det smart? Jo, fordi har du nu en folie, der er mat, og det er en eller anden årsag, er nødvendigt at skulle påføre coatingen igen, jamen så de fleste coatings, den eneste måde du kan fjerne dem på, jamen det er faktisk at slibe dem på dem. Og slibe, jamen det er noget polermiddel. Og på en mat folie, der vil du ikke bruge nogen form for polermiddel, for så fjerner du det matte, og så gør du den matte folie blank. Og det vil du ikke. Hvad er det så det næste alternativ? Jamen det er så at pille folien af og lægge den på igen. Det er lidt bøvlet. Men produkt som skin, det kan altså fjernes med for eksempel Multi-X i en lidt hård koncentration. Og så er der altså mulighed for at lægge skin tilbage på overfladen igen i et frisk lag. Holdbarhed på sådan en behandling her. Forvent 12 plus måneder, hvis du sørger for at vedligeholde den godt. Selvfølgelig altid. Reset shampoo til carbo-produkterne der, så får du altså det maksimale ud af produkterne. Så vask med reset shampoo, når det nu engang er. Du må også godt bruge sådan noget som Elixir til at toppe op med Carbos nye quick detailer. Så får du maksimal holdbarhed ud af skin. Skin, den kommer som et 50 ml kit med applikatorer osv. Alt det, du skal bruge til at påføre den. Og et 50 ml kit, jamen det svarer cirka til halvanden behandling. Vi siger, der går cirka 15 ml til en coating, lige meget hvad for en coating der du bruger. Så 15 ml per lag, vi anbefaler to lag, så 30 ml, så har du 20 ml i reserve til, hvis du skal påføre en ekstra gang på et senere tidspunkt, så kan du altid lige toppe op. Tak fordi du kiggede med her på vores første video, hvor vi gik en lille bit hands-on med nogle af de nye produkter. Vi skal nok komme med mange flere videoer her i 2019, hvor vi leger lidt mere med forskellige produkter. Ikke kun Carbro, men også fra alle vores andre brands.
Vi håber, at du synes om videoen der. Så hvis du gerne vil se lidt mere fra os, jamen, så ram lige den der tommelfinger op-knappen lige hernede under. Og klik på subscribe-knappen. Og skriv også gerne, hvad du synes omkring videoen. Eller hvis du har nogle spørgsmål til nogle af vores produkter, så skriv også gerne i kommentarfeltet nede under. Så skal vi nok prøve at svare på spørgsmålene. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej.